tak. Mit navn er Rasmus Bi. Jeg er formand for Lokalrådet for Lund Omegn, og vi er her i dag for at åbne Børneskoven herude bagved. Vi har arbejdet på det her projekt i 4 år, helt præcis 1448 dage, hvor vi satte os ned, da områdefornyelsespuljen den blev varslet, at vi kunne begynde at søge midler. Vi havde en idé om, at vi ville rigtig gerne skabe et værested for børn og unge i byen, og vi ville gerne have en grønnere by, og vi ville udvide vores stisystem. Så det har vi samlet i et børneskovsprojekt, som vi så genvider i dag. Men det er Horsens Kommune, der støtter projektet? Horsens Kommune støtter projektet med områdefornyelsesmidler, og så har Lokalrådet været ude og søge midler til selve træplantningen, som skovdyrkerne så har lavet for os. Dem har vi hyret direkte ind til det projekt. Horsens Kommune har haft projektledelsen af selve stier, samlingspladser, og har med de midler drevet det som et anlægsprojekt, hvor de har haft taget Danmark til at lave stier, samlingspladser. Har du nogen fornemmelse af, hvad lundborgerne de siger til projektet? Vi har kun hørt positive opbakning. Der har været nogle enkelte detaljer, som vi har fået rettet til, hvis der er nogen, der har været lidt utilfreds. Men generelt så er der stor opbakning til det, og det kan vi også mærke med de folk, der har tilmeldt sig i dag. De her lokalråder, de er det lokale talerør ind mod kommunen, og jo mere ambitiøst de er i deres tanker og idéer i forhold til, hvordan nogle af vores oplandsbyer kan udvikle sig, jo nemmere er det sådan set også både at være politiker, og også når man har området fornyelsesmidler, det er kroner og øre, og også få dem bragt rigtigt i spil. Når man så kombinerer det med nogle rigtig dygtige mennesker, som er på rådhuset til daglig, som kan tænke nogle gode tanker, nogle landskabsarkitekter og nogle virksomheder, så risikerer vi i sidste ende at få nogle fantastiske, stærke projekter, der allervigtigst har enormt stor ejerskab til alle dem, der bor her. Så i det vil jeg godt lige give en kæmpe hånd til alle dem, der har tænkt tankerne og arbejdet og knoklet for det, for det ved jeg, de har. Så giv dem lige en kæmpe, kæmpe hånd. Så det er også en børneskov, men det er for alle ældre, man kan være her. Og bare nyde det, rekreativt og andet. Men så samler du rent faktisk også CO2 op. Så projektet her er helt fantastisk, særligt fordi det er på børnens præmisser, man har lavet en skov her. Jeg står ikke inden for mærken. Det ligger godt i hånden, den her. Jo, nu skal I høre her. Skal vi alle sammen være med til at klippe? Okay, så hvis dem, der står om bagved, lægger hånden på hinandens skuldre. Sådan der, ja. Sådan. Hånden op på skuldrene. Så laver vi nemlig en levende saks, hvor vi alle sammen klipper. Nu skal I se her. Så gør vi det på 3, 2, 1. Nu så er børneskoven åben. Tillykke! For det er gas, vi har været inde. Hvad? En flok for det. Det her, eller hvad? Ja, gassen, ja. Fint med den der, fordi jeg kunne egentlig godt bruge to. Så er der til børnene også. Og med brød.